Her er lige en lille præsentation af vores nye Mister Kundeklub app, og logoet ser ud som det her, og lad os prøve at klikke på det en gang. Så kommer vi herind på oversigten over butikker, hvor man så kan se de enkelte butikker, og hvor langt der er til butikkerne derfra, hvor man befinder sig i øjeblikket. Oppe i søgefeltet, der kan man søge, eller også så kan man simpelthen bare klikke sig ind på en butik, hvor man så får vist adresseoplysninger, telefon, e-mail og åbningstider. Lidt længere nede, der er vist en beskrivelse af butikken, og det er den samme beskrivelse, I kan finde, når I går ind på mister.dk under jeres egen butik. Desuden så kan man klikke vis på kort, og så får man vist et kort herover, hvor butikken ligger. En anden funktion, det er de transaktioner, der er optjent på den pågældende kundeklubkort her. Der kan man så se øverst, hvad ens bonussaldo er, og så kan man på hver eneste transaktion klikke sig ind og se, hvornår man har foretaget et køb, og om det er via vores app, eller om det er via et kort, hvilken butik det er købt i, hvad der er købt for, bonus og den optjente bonus i kroner, og så en saldo. Inde under bonuskort, der får vi så præsenteret et Mister bonuskort, hvor man også tydeligt kan se, hvad saldo der er på i øjeblikket, og ens kundeklub nummer står nederst. Enten her under mere eller samme knap op i øverste venstre hjørne, aktivere en menu, hvor man kan gå ind og se de beskeder, som kan sendes til kundeklubmedlemmerne. De vil ligge herinde. Vi har også mulighed for at sende tilbud ud til kunderne. Vi har mulighed for at lægge det nyeste katalog ind på den butik, som kunden nu er tilknyttet. Og vi har faktisk sådan lige en testvisning her. Så når man kommer herind, så vil man så få præsenteret, at der ligger et katalog. Så har man mulighed for at lægge artikler ind. Tanken med artikler er, at vi skal prøve at lave nogle artikler, der viser eller beskriver noget omkring, hvordan man eksempelvis plejer sit tøj, eller hvordan man binder et slips eller en butterfly, eller i hvert fald den type af artikler. Man kan også gå ind under sin profil og rette sine oplysninger, og her kan man også se, hvilken butik man er tilknyttet. Man kan ændre sit password, man kan indrapportere fejl, og man kan også gå ind under min butik, hvor man så kan se den butik, man nu engang er tilknyttet. I mit tilfælde der får jeg en fejl, fordi jeg ikke er tilknyttet nogen butik, der er oprettet, nemlig en testbutik. Det sidste menupunkt, det er log ud, og hvis man undlader at logge ud, så vil man bare hele tiden være logget ind i appen, når den åbner, sådan så man ikke skal bekymre sig om brugernavn og password. Så det er sådan, som appen ser ud lige nu, hvor den er meget tæt på færdig.